Vi har taget alle gymnasterne ud af træningssalene for et par timer, fordi vi synes, de har brug for en lille tur herude i skoven og lave nogle helt andre ting end gymnastik. De træner op imod 10 timer om dagen. Vi laver noget teambuilding herude, som primært bygger på en masse samarbejdsøvelser og udfordringer på strategi og logisk tænkning. De er vant til at være rigtig fysisk aktive, så nu bliver hovedet lige sat på en prøve. Hej! Vi har den! Vi har den! Til en gul og en lang gul. Jeg er sikker på, at vi vinder. Der går lidt konkurrence i den. Der går lidt sport i den. Jeg har lige... Er det her noget, der kunne bruges? En lille tudekiks eller hvad? Jeg tabte. Det var ikke godt. Jeg kan lige vinde. Vi skal bygge det højeste tårn af spaghetti og ukogte spaghetti og skumfiduser. Så det bliver fedt. Det er allerede fedt. Jeg tror, det kommer til at gå også rigtig godt. Vi har to mere af dem der. Kan man ikke sætte en skumfidus herinde? Skal vi prøve at få vandflasken til at være lige, og det går... Ja, men siger bare til, okay, kan jeg ikke tage den nu? Det er vildt sjovt. Det bliver helt opstemt. Er du klar? Ja! Jamen, vi sutter lige på en vingumme for at skyde den ud af næsen, og så er vi i kapløb for at komme længst bagefter. Eller, det er det, det handler om. Ja. Ja. Bliver man en bedre gymnast til at skyde vingummi med næsen? Det tror jeg. Det må vi prøve at se i morgen.